Okay, okay. Vi hørte det godt de første 100 gange. Her. Intet. Det er lidt mærkeligt. Du må have glemt noget. Nej, jeg fulgte alle instruktionerne. Hvad med det der? Rangutang-tørnegle. Der stod jo 0, så jeg kom ikke nogen i. Ikke en eneste. Rangutang? Hvad i hulen er det? Aner det ikke, men der er ikke noget af det i. Der står orangutang-tørnegle-marker, som i aben. Jeg tror, du vil opdage, at de hedder orange-utanger. Vent. Tror du, at den type abe hedder en utang? Og man kalder den orange på grund af dens pelsfarve? Ja, de er orange, ikke? Hørte du det? Han ligner boblefisken fra nettet, der har kysset afløbet i bunden af poolen. Han ligner en emands paradevogn. Han ligner et tæppe, der er lavet af bedsteforældres fedtsugninger. Venner, jeg har det en lille smule underligt. Nej, det er fordi, vi glemte den ingrediens. Okay, jeg ringer til hans mor. Hun kan finde på noget. Hvad? Nej, hun vil straffe os ved at give os numser i stedet for hænder. Vi vil aldrig kunne gå med handsker igen. Jeg tror ikke, det bliver vores største problem, men jeg hører dig. Udmærket. Lad os gå hen til fru Jotunheims hule. Vi skal bruge de orangutang-tørnegle. Men du sagde lige, at hun vil blive vred, hvis hun ser os. Men hun ser os ikke, for vi er stille. Som en trojansk fest. Nej, det er det. Lige meget. Har du det helt godt? Nej, jeg har det Hector. Hvor mange fingre har jeg her? Murpur. Okay, murpur er ikke et tal. Og det er heller ikke en farve. Shh. Jeg kan høre fodspor. Hans mor kommer! Jeg har ikke styr på det. Hør her. Bare ikke mere fjolleri, okay? Hey, hvor er din mors tårnegle? På hendes der, tror jeg. Hvor er han? Skrumpet igen? Find ham! Jeg har ham! Søde pusse, nusse, manse, benofnuller, gøj, basse. Han har fået en ven! Godt! Bare hold øje med ham, mens jeg finder krukken med... De står på hendes bord. Hent det. Jeg holder øje med Hector. Kom herover. Jeg har lige bagt en dejlig kage. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.